Et nederlag. 20-12. Hvordan ser du kampens forløb? Jamen, jeg ser det sådan, at vi ligger faktisk rimelig lige stort set i samtlige serier. Så får vi nogle dårlige break på de forskellige baner, og specielt på bane 1-2, hvor at vi ligesom knækker lidt. Og vi knækker lidt over allerede fra start af, kommer så godt igen i anden serie, men det er ligesom om, vi kommer ikke rigtig over det der med, at når kampene bliver så tæt, at vi så knækker en lille smule. Så, og de var hårde at spille imod, og det vidste vi også godt, de ville blive. Vi kan ikke undgå det. Du starter ude, kommer ind, laver 5 krydser, og laver en spær, hvis jeg husker rigtigt, så begynder du at krydse igen, og så kommer holdlederen Ole Stammer ned og siger, hvorfor fanden startede du ude? Hvad sagde du så til ham? Jamen, jeg sagde til ham, at han kunne prøve at kigge på alderen nu. Og det er jo ensbetydende med, at jeg er jo den ældste på holdet, så jeg skal starte ind hver gang. Sådan er det bare. Altså os, der er ældst, vi kan jo det game her. Så vi ved godt, hvad der skal til. Du mener, man skal bare ud finde nogen på 90? Man skal bare ud. Nej. 90, så vinder man alle kampe. Det er lige overdrevet nok. Men altså, det er klart, at jeg kommer ind, og jeg har lige fået købt nye kugler og sådan nogle ting. Og det hjælper mig selvfølgelig utrolig meget i dag. Også hvor jeg havde en lille smule problemer, så var det nemt at blive indstillet igen. Fordi man lige pludselig får en kugle, der slår i kallerne. Det betyder alt i borgningen. Udefra, os der står bagved og kigger, vi vil sige, at det kan godt være, at I ikke mangler Michael Ankerdal til at bowle. Men I mangler hans humør. Har jeg ret? Ja, det har du. Vi mangler lidt stemning på holdet. Vi forsøger i den første serie, der forsøger jeg ligesom at prøve at se, om jeg kan gejle spillerne op, men det er, i dag var det svært. Det var det. Og det, der også sker, det er, at der kommer nogle små kommentarer fra et par af de andre spillere fra det andet hold, og de skal komme. Altså, man skal gå og tire hinanden lidt og drille hinanden, og det var vores spillere så bare ikke lige indstillet på i dag. At det kunne ske, og så gik det lidt galt. Ja. Jeg havde en Aalborg-spiller op, han siger, at det er ikke bowlingmæssigt, de vinder i dag. Det er simpelthen på cyklen. Giver du ham ret i det? Ja, det giver ham ret i. Fordi vi ligger jo helt lige rent bowlingmæssigt. Og det vi tæver på, det er simpelthen fordi, at de render og tiger os en lille smule. Nu er der så nogle af os, jeg har været med så mange år, at det der med, når de begynder at tire, så gør jeg da bare igen. Altså, det rører mig ikke det fjerneste, men det er klart, at det er et irritationsmoment. Når at man ikke lige synes, man kan få det til at køre, så er det klart, at så små dumme kommentarer, det gør det bare værre. I morgen, hvis vi ser nogle timer frem, outsider, de har jeg har hørt rygter om i bowlingverdenen, at de vil komme ned og sove lidt larm utrolig meget for at signere. Er I forberedt på det? Det skal vi være forberedt på. Vi skal også være bedre forberedt i dag. Altså, vi skal ikke lade os gå på af, at de andre kommer med små dumme kommentarer. Det skal vi kunne klare. Altså, ellers så kan vi slet ikke være med. Det kan ikke hjælpe noget, at vi bliver lige prikket en lille smule til, og så vælter vi. Det duer ikke. Så vi er nødt til at lige tage os lidt sammen og snakke om det, og så få det på plads, så vi kan komme videre. Hvad I tænker at gøre med det problem? Er det noget psykisk, I skal til, eller? Altså, jeg tror bare, at vi skal bare have snakket om det her. Og så skal vi have snakket om, at alle vil jo slå os. Det skal vi jo bare lige huske. Altså, vi er jo et sammensat hold af at absolut de bedste fra trekanten, og så kommer der lige to landsholdsspillere, og så mig, fra Skive, ikke? Så vi er jo sådan et sammensat hold, ikke? Og det er klart, at hvis vi ikke tror på, at vi kan gøre en forskel, jamen, så kan vi ikke gøre en forskel. Så vi skal ligesom have troen tilbage, og så tror jeg også på, at så kan vi nå vores mål. Jeg siger mange tak, Jan, og held og lykke i morgen. Jo, tak.
Okay. Det er studie. Studio. Jeg er vant til, at du kommer bagpå. CQS. Han tænker også ned. Jeg tror ikke, at det er det. Det er mange steder. Ja, det er jo mange steder.